så glade for, at I har hjulpet os med at være med til at lave den her fantastiske fest. Fordi uden jer rundt omkring bordet, så var der jo ikke nogen skaldede catwalk overhovedet. I vil sammen i dag bekræfte, at I stadig er smukke, kvindelige og stærke, selvom I har mistet håret og måske har fået fjernet bryst. Det, at I går ud på den her catwalk med jeres skaldede i sig, det betyder simpelthen så meget for alle de andre, der sidder derhjemme i deres stuer og ser det i fjernsyn og ser det i magasinerne og tænker, så kan vi sgu også. Og i dag handler det om mod, om energi